Skal du se, Michelle, du får lige håndklæde omkring. Hårgalleri 66 i Svendborg har netop fået lov til at kalde sig Grøn Salon, og er således den kun anden salon på hele Fyn, der får det grønne bevis. Så går jeg selvfølgelig over og tager for vores nye økologiske shampoo til Michelles hår. Ordningen kontrolleres af Energitjenesten og indebærer blandt andet, at alt lige fra elpærerne i loftet til hårshampooen skal være miljørigtige. For eksempel en shampoo som den her, som er specielt god til allergikere og gravide. Salonen skal leve op til 6 ufravigelige krav for at kunne kalde sig grøn, og det er vel at mærke hele salonen, der har fået et grønt eftersyn. Herinde der har vi så vores produkter, som vi farver med nu. Der har vi simpelthen skiftet det hele ud. Herinde har vi så de nye rengøringsmidler, vi bruger, som er miljømærket. Det vi serverer hernede, det er også økologisk kaffe, te og saft. Det er ikke blevet dyrere at få lokkerne klippet i salonen, og egentlig er det slet ikke for kundernes skyld, at Gitte Olsen har lagt stilen om. Det er udelukkende, fordi jeg selv udvikler allergi, både eksem og astma, og så tænker jeg, nu kan det være nok. Og kunderne har indtil videre taget godt imod forandringerne. Førhen, der var min hovedbund et stort skorpe, når jeg 2 dage efter, jeg havde været til frisør, og det gjorde pokkers ondt at få farvet hår. Det har jeg ikke nu af mere.